Det sidste halve år, der har jeg gjort det, at hver gang jeg har stødt på et eller andet, der bare er monster cool, om så det har været på Facebook, på Instagram eller på TikTok, så har jeg bestilt det hjem. I ved, de der ting, hvor man måske enten ser en reklame, eller nogle andre, der har købt det, har det mega sjovt med det, og man bare ved på forhånd, det der, det er fedt. Og så har jeg ladt det ligge til den her video. Velkommen til. Og det allerførste, jeg bestilte, det var den her. Og det er ikke sikkert, I ved, hvad det her det er, så jeg åbner den lige op for jer. Det her, det er Iron Man's Mark 5 hjelm. Og umiddelbart, der ligner det her bare pynt. Men... Halløjsa! Den er mega fed! Og selvfølgelig kan den også lukke igen. Og bum, så er der lys i. Og den har to måder at åbne og lukke på, fordi hvis jeg holder herover, så åbner den hele masken på én gang, i stedet for at gøre det i etaper. Og som om, at det ikke var nok. Hey Jarvis, open the mask. Så er den også stemmestyret! Og en lille smule stor. Den er lidt stor i det. Start combat mode. Så det her, det var simpelthen den første ting, jeg har været ude at købe til den her. Gider du slappe af? Tak. Så det her, det var simpelthen den første ting, jeg har været ude og købe til den her video. Og den er så cool, hvis jeg skulle spørge mig selv. Og jeg er den eneste, jeg kan spørge så. Den er fed! Og den har godt nok kostet omkring 4.000 kroner ind på Amazon, men jeg synes, den er alle penge det værd. Og lige så snart jeg fik den tilbage i vinter, så skulle jeg ud og vise den til folk med det samme. Så det kommer her. Okay, Molle. Ja? Er du klar? Ja. Prøv at lukke øjnene. Okay, du må kigge. En mask. Open the mask. Hej Molle. Der er dårlig lyd i den. Jeg synes, den er vildt fed. Det er den også, så mangler bare resten af syvlet. Det er jeg grund til. Vil du prøve den? Ja. Klik den ud heromme, tag det her stykke ned, og så den lige tages af. Sygt nok. Close the mask. Ikke en skid. Hallo, Jarvis. Okay. Au, mit hår! Det stikker ud. Au. Tak. Nej! Åbn masken. Hey, Jarvis. Look the mask. Det er sgu da meget fede. Altså, den er fed. Det er bare ærgerligt, det er Mark 5 modellen, fordi det er den, der er den grimmeste. Skal vi køre ind og vise den til Olli? Nej. Hej Olli. Hej. Er det ikke en fed hjelm? Jo. Open the mask. Hej. What? Er det ikke vildt? Det er vanvittigt. Vil du prøve den? Ja. Open the mask. Og så kan man endelig se. Det er mega fed. Det var det. Så skal vi videre til den næste. Det er et par dage senere, og Christoffer er lige kommet på besøg, og han skal også se den. Den er fed. Er den cool? Jo. Hvad kan den? Kæft, den er fed. Hvad må du af med for sådan en krabat? Mange penge. 3.000. 4.000. 4. Vildt. Men er den 4.000 kroner, ja? Den er 4.000 kroner værd. Det er lige mig. Jeg tænkte nok lige, det var dig. Kæmpe Marvel-fan er det. Ej, det er fedt. Farvel igen. Farvel. Vi hopper videre til den næste. Nu er jeg på vej over til Morten, så han også lige kan få lov til at se den. Hvad så? Kommer du lige ud? Jeg kommer nu. Hey, jo. Hey, Jarvis. Close the mask. Hvad var det? Sorry. Er det ikke vildt? Start combat mode. Åh, det er sygt. Åh, det er varmt herinde. Det er sej alligevel. Det var bare det, jeg ville vise dig. Det var så til fedt nok. Tilbage til studiet. Og det var simpelthen alt, hvad jeg havde for den her hjelm. Lad os så videre til den næste ting. Den anden fede ting, jeg har købt, det er det her. Og det her, det er en gel blaster. Og det skulle ikke engang undre mig, hvis I allerede har set dem her, fordi jeg har fundet dem på TikTok, og jeg synes, de var så fede, at jeg var nødt til bare at have det, fordi det, de her bruger som ammunition, det er Orbeez, og Orbeez er små vandperler. I ved godt, hvor Orbeez er. Og de Orbeez, der følger med til dem her, ligger man i vand i 2 timer,
og så er de klar til brug. Så kan man have en krig, uanset hvor man er, og lige snart man rammer nogen med dem, så splatter de ud i 1000 stykker og nedbryder sig selv. Det er fuldstændig genialt. Og derfor købte jeg 2 mere af dem. Man kan jo ikke have en krig med sig selv, vel? Og som en sidste ting med dem her, så er der både semi-automatisk og fuldautomatisk. Så jeg tror, de bliver skide sjove at lege med. Lad os komme ud og prøve dem. Lad os prøve at se, hvordan de her de fungerer. Okay, der er faktisk ret meget smæk på det her. Okay, den er faktisk syg nok, den her. Jeg er ude ved Morten nu, så jeg prøver lige at ringe til ham og få dem til at komme ud for, så vi ser, om vi kan få dem til at danse. Det er en office gun. Jeg troede lige, jeg kunne fange det rundt om hjørnen. Au, fej. Okay. Så har vi fået briller på begge to, og vi har også taget den anden med. De er fandme fedt sjove, de er. Men det gør lige præcis ikke nok ondt til, at det ikke er sjovt. Og de griner. Hvad koster de? Under 400 kroner. Den er mega sjov. Ja. Men det var alt for Morten. Jeg ved ikke lige, hvem den næste bliver, men det finder vi ud af nu. Halløj. Halløj. Du får lige sådan et par her. Jo tak. Og så har vi sådan en her. Hvad er det? Det er en Orbis gun. Okay, den er cool nok, den her. Hvor langt kan den skyde? Jeg ved det faktisk ikke. Det ved du ikke. Den skyder faktisk rigtig godt. Og den har en mode mere. Hvis man trykker her på enden, så er det fuld auto. Ah, hvor er det cool, mand. Jeg fik lige en på fortænderen, den splinterede bare helt. Den er for fed. Ja, er den ikke det? Jo, jeg skal have fat i en, så vi kan lege. Jeg vil skåne dig for det sidste skud. Jo, tak. Så er vi fandme klar. Og så har jeg sådan en her til dig. Ja. Det er en Orbis gun. Det vidste jeg faktisk godt, det kunne jeg lige se. Am, for helvede. What? Der er alligevel mange skud i sådan en. Arbejder den på batteri, eller hvad? Ja, det er bare strøm, du kan genoplade. Du ramte min venstre klump. Det gør ikke lige så ondt som at blare med for eksempel softgun. Cool. Nix. Men man kan godt mærke det. Prøv at se her. Det giver faktisk nogle små mærker. Men de er sgu da meget fede, dem her. Ja, er det ikke det? Det var så også bare det, jeg viste dig. Det er sgu da meget smart. Og nu hopper vi videre til den sidste, der skal se det. Ja, er det ikke det? Jo. Det var det. De er mega sjove. Det var det for Jellyguns. Tommel op da. Ja da. Ja. Fedt. Tja, hvad kan man sige? De er fandme fede. De koster 350 kroner, det synes jeg faktisk er ret fair pris. Og det var alt for dem her. Den tredje ting, vi skal kigge på, den er hverken særlig stor eller særlig dyr. Og det er den her lille ting, som jeg har fundet i en TikTok-reklame til et par hundrede kroner. Og det er nok nemmere at vise, end at forklare, hvad den gør. Så vi skal op til min bil. Jeg har taget lidt afsted sted hen, fordi det begynder at blive mørkt nu, og det her larmer måske en smule, bare for ikke at signere nogen med det. Men lad os lige prøve at se, hvordan det virker. Det her, det er min bil inden. Nu spænder vi så den her fast i udstødningen. Og nu lyder den sådan her. Okay, for at være ærlig, så kan jeg faktisk ikke høre den store forskel. Ej, det blev reklameret for, det var så fedt. Okay, men man kan faktisk godt høre lidt. Jeg ved ikke, hvor tydeligt det er, altså. Jeg kan ikke stå herude og give gas samtidig. Jeg prøver lige at ringe efter Søren, fordi jeg er ret sikker på, at man skal være to til det her. I hvert fald for at kunne lytte efter. Hej. Halløj. Prøv at lytte.
Kan man høre det? Ja. Jeg kan ikke høre en skid indenfra. Så prøv lidt af mig. Hvad fanden? Det kan man sgu da godt høre det her. Er det ikke fedt? Jo. Kan du prøve den på din bil? Ja, det kunne faktisk også være meget sjovt. Nå, lad os lige prøve at høre, hvordan den lyder inden. Bilen? Nej, træerne. Ja. Så lad os prøve at høre, hvordan den lyder, når du får den i. Man kan næsten ingenting høre. Nej. Ej, den er ikke lige så god, som jeg troede, den ville være, men det er egentlig fint nok. Altså, det er sådan en okay ting. Den er ikke super fed. Så vi stopper den her, og så går vi videre til den næste ting. Det her, det fungerer bare slet ikke lige så godt, som jeg troede, det ville gøre. Det er der ikke super meget at gøre ved. Det er godt, vi har flere ting, så lad os gå videre til det. Den næste ting, den har jeg givet over 15.000 kroner for. Men jeg synes, den var så fed, at jeg er nødt til at have den med i den her video. Den står på min garage, så der går vi op nu. Det her, det er en Ninebot Go-Kart Pro fra Segway. Og det er en lille elektrisk go-kart med en tophastighed på 37 km i timen. Og den her go-kart er det næste, vi skal teste. Nå, lad os prøve at se, hvor godt det her det rykker. Det går lidt langsomt, det her. Okay, det er simpelthen, fordi den står i det her, der hedder Safe Mode. Så hvis jeg ændrer det til Track Mode, så kan den køre 40. Der står ellers tophastigheden, det er 37, men det kan da godt være, det er blevet opdateret. Lad os prøve at se, om det hjælper på. Okay, det hjælper. Hold kæft, der er smæk på. Helt ærligt, prøv lige at se det her. Man bliver bare trykket tilbage. 3, 2, 1, go. Hvis det her det skulle minde om noget som helst, så er det nærmest launch mode i en Tesla. Det er jo helt vildt det her. Hold kæft, den trækker. Okay, altså jeg var godt klar over, at den var sådan semi-hurtig, men det er jo helt vildt, hvordan den trækker. Og altså, jeg er ikke en lille dreng, og mig skyder den bare afsted. Det er jo helt sindssygt det her. Jeg ringer lige til min kammerat Søren, fordi jeg ved, at han er i nærheden, og han skal ud og prøve den her. Det bliver skide godt. Jeg har lige snakket med ham, og han kommer herud nu. Og imens vi venter på ham, så er der lige en sidste feature på den her go-kart, jeg lige skal vise jer. Fordi den har også en indbygget højttaler, som sidder lige der. Og det betyder så, at nu der kan vi høre musik i den. Hvor er det vildt! Ah, sådan er her! Halløjsa! Halløj! Ved du, hvad du skal? Hvad skal jeg? Du skal lige med her. Ja, okay, du kan faktisk se den derfra. Ja. Det her, det er en go-kart fra Segway. Ja. Den skal du ud og prøve at køre. Nice. Og i tilfælde, du også vil have musik. Jeg ser ikke en stor røv her. Ja. Bremse, speeder, prøv at give bundgas. Jo, du ejer nemlig noget at trække. Prøv lige, helt seriøst, man skulle næsten køre derom, og så lige lave 0-100. Altså, det kan man jo ikke på den der, men sådan, du ved, acceleration, ikke også? Godt lige lave sådan en, en Tesla-test. Okay. Ej, jeg kunne godt tænke mig at prøve topfart på den. Så skal vi lige ud til bilerne herude. Jeg tror, det er topfart. Den er altså også hurtig. Ja, den er sgu meget nice. Den er godt lige designet på den. Jeg prøver at give den fuld smæk her. Damn! Den er altså for vild, den er. Det er helt vildt. Jeg synes, du forsvandt bag mig. Ja, jeg kan ikke følge med. Og jeg tror ikke, det her batteri vil holde sig lang tid, fordi der var 36% på, da jeg begyndte at køre. Og nu har vi begge to testet, og der er stadigvæk 29 på, så jeg tror lige, vi kører et smut ud forbi Christoffer. Hallihalløje. Jo. Fuck, hvor fed. Ja, den går elektrisk her. Den er fuld elektrisk. Er den vild? Prøv! Øj, der er langt ned. Det giver du bare gas. Fedt. Kan den ikke køre hurtigere end det her? Nej, det er topfart. Ja, det er der så. Det kan godt være, at jeg skal åbne lidt for ham her. Prøv at give bundgas nu. Øj, den trækker helt af.
Det er med fed. Er den ikke vild? Jo! Man bliver trykket tilbage i det sæde. Det er helt sindssygt. Den tager vi hjem. Var det den, der du havde i kassen? Ja. Hvor fedt. Det var sgu da fedt at komme herover og se Søren køre på den. Jeg gik en tur i skoven. Kom og se min tisse, og så kørte rundt på en skole. Ej, Søren! Nu prøver vi lige at teste en ting mere, fordi højtalen den er sat tæt over nu. Så hvis vi nu gør sådan her. Søren har bare en rigtig lille tidsmand. Og så prøver jeg at afspille. Søren har bare en rigtig lille tidsmand. Alle dem, der sidder i en go-kart og forelsker en hjort. Alle dem, der sidder i en go-kart og forelsker en hjort. Vi har fundet ud af, at når den kommer under 10% strøm, så kan den ikke længere køre på den hurtige mode. Hvad synes du om den, selvom du ikke fik lov til at prøve den særlig meget? Den er fed, da. Ja, er den ikke det? Jo, meget. Den er fandme sjov. Så jeg tror, jeg gør det nu, at jeg tager den med hjem, og så får jeg lavet den fuld op til i morgen, så jeg kan komme ud og teste den sammen med Morten. Prøv at komme med herhen. Jeg har fået en el-go-kart. Har du fået en el-go-kart? Prøv at sætte dig ned og spænde dig fast. Okay. Prøv at give den gas. Nu sætter jeg den i det, der hedder track mode. Så giver du bare bundgas. Jeg kan bare mærke, at det bliver sådan helt... Åh, det er vildt! Man kan bare høre, at han griner hele vejen nedad. Åh, oh, det er vildt. Det er nok en af de sjoveste ting, du har kørt indtil videre. Nå, så fandt du bare gear. Ses! Ej, hvor er den sej. Nej, hvor er den sej. Så det var alt for den ting. Jeg har ingen ord. Den er vild. Den er fed. Og nu tager jeg lige hjem, fordi min far sejler også lige kan prøve den. Prøv at komme med herud. Ej, hold da kæft. Ej. Er det sådan el? Jo, klart. Ja, det er så. Det ligner nærmest sådan en PlayStation-ret, det her. Nu kører du på det, der hedder sikkerhedsmål. Prøv at vente den om. Nu låser jeg op for den fulde fart. Ja. Så prøv du bare at give bundgas. Hold kæft, der er power over, mand. Jeg har godt lagt knald i. Er det ikke fed? Ja, for helvede, den er vild, mand. Prøv at lade mor prøve. Det er sgu da skide sjovt, det her. Bunde gas. Skal jeg give den igen? Ja, ja. Ej, det kunne man godt blive lidt forfaldet, det der her. Ja, det er fedt. Den får du igen. Nu hopper vi videre til i morgen, så den næste kan prøve den. Okay, Mike. Ja. Prøv lige at komme med herom. Jeg har noget, du skal prøve. Ja, den er fed. Det er en go-kart. Prøv at sætte dig ned og spænde dig fast. Og når jeg lige åbner op for dig her, bum, nu kan den køre 40. Seriøst? Ja. Oh yeah! Wow! Jamen, det er jo for sweet. Det er jo alt for vildt, mand. Det går fandme stærkt. Prøv at se, om den kan skyde grus. Nu skal jeg så lige have ordnet gruset, men... Nu hopper vi videre til den sidste, der skal se det, som er Moller. Hej. Aløjsa. Jeg har noget herude, du skal prøve. Okay. Har du sikkerhedsbriller med? Jeg føler bare, det er sådan en kanonkugle. Ja, ej. Jeg har bare en kanonkugle. Værsgo. Jeg har ikke kigget endnu. Ja, du må gerne kigge. Ej, en go-kart. Jamen, jeg kommer jo til at vælte på den. Det minder mig om crazy cart. Så er du spændt fast. Og hvad så? Så er det brems og kører. Og det kører. Nu åbner jeg op for det hurtigste. Prøv at give den bundgas nu. Fuck, den er smadret på nu. Man mangler bare lige, at det var lidt større, det her. Det er jo den sygeste lydbygt mobil. Det er sygt. Det føles som mere end 40, når man sidder på det. Er du okay? Fuck, det var sygt.
sygt, det der. Det var sekunder fra, at jeg lige havde sagt, ups. Så har jeg bare lagt min go-kart på mig. Du har tabt noget. Du har tabt din hexboil. Fy for helvede, jeg fik bare græs i hovedet. Ej, du har taget hele mark med tilbage. Okay, den er ikke lavet til markkørsel. Ej, det er nok en god idé at lade være. Oh yeah! Oh shit! Jamen, den kan jeg godt lide, den her. Den er sgu meget fed, den her. 10 out of 10 would prøve igen en anden dag. Og det var alt for go-karten. Altså, hvad kan jeg også sige til det? Jeg synes, den er så fed. Den acceleration er vanvittig, og hvis man går og tænker over, burde jeg købe sådan en, hvis man har råd sådan en, fordi den er meget dyr. Jeg synes faktisk, den er pengene værd. Hold kæft, hvor har vi mange fede ting med i dag. Og prøv at høre, hvis I kunne tænke jer at se en video mere, hvor jeg samler en masse af de her fede ting sammen, så smid den her video et like, fordi de er pisse dyre at lave. Men hold kæft, hvor er de også sjove. I hvert fald for mig. Og det bringer os til den sidste ting. Den femte og sidste ting er kommet i den her pakke. Bum bum. Det her, det er en softgun rullegun. Et fest, mand. Prøv lige at overveje det her. Hvor er den sindssyg, mand. Det, der er så vildt ved den her mikrogun rullegun, det er, at den skyder 38 kugler i sekundet. Det er fuldstændig vanvittigt. Den koster til gengæld også 7.000 og skal bruge både CO2 og el for at virke. Men 38 kugler i sekundet, det er fuldstændig vanvittigt. Jeg får sat den her op, og så skal vi ud og prøve den. Så er den klar, så lad os se, hvad det her monster det kan. Hvor er den sindssyg, mand. Det her, det er lige legetøj for Christoffer. Han tager altså lige en tur ud til. Hallo? Jeg har noget, der er lige af dig. Prøv at åbne her og kig. Er det en rullegun? Ja, det er så. Virker den? Ja. Den rammer faktisk mega godt. Den kan jeg godt lide. Jeg tror, jeg kan ramme i bilen herfra. Det kunne det godt. Ja. Ej, skal ikke op, at de kommer ned igen, for fanden da. Jeg har briller på. Det er jeg ikke. Okay, altså, den skyder så hårdt, at kuglerne lige splindrer. Den er mega fed. Der kommer sgu ikke nogen kugler ud. Jeg tror sgu, den er jammet. Nedtur. Nå, så er der ikke så meget mere at gøre her. Jeg tager hjem og får den her fix, og så tager vi videre til det næste, der skal se. Prøv at tage dem her på. Åh, oh, nej. Det her, det er en softgun rullegun. Prøv at give den gas. Nå, hvor er den fed. Der med toppen. Løb den tør. Det var 2.000 kugler, det der. Den er dyr at have i kugler. Men det var alt for den. Nej, hvor er det fed. Vi hopper videre i teksten. Mike, jeg har noget, du skal se. Og du skal lige prøv med brillerne på igen, yes. Ligesom sidst. Ligesom sidst. Det her, det er en softgun rullegun. Nå, den er fed. Og den drejer rundt det hele, eller hvad? Ja, den gør så. Okay. Åh, oh, det er for vildt. Man kan bare høre de der kugler, de flyver i 100 år bagefter. Hold da kæft. Er det den, der har gjort det? Yep. Der var ikke noget på den før. Ingenting? Intet overhovedet. Ja, okay, hvis den ser sådan ud på bagsiden, og så er den foran, den har fået nogle hug. Det var jo nærmest en ny grill. Der er slet ikke flere skud i, eller? Ja, jeg tror faktisk, du løb der af kugler. Det var det, der gav så. Det var da sandt. Det kan være, der ikke er nok gas i. Det tror jeg ikke, der er. Ja, der er lidt endnu. Det bliver iskoldt. Der er ikke så super meget at gøre ved det. Den virker ikke mere lige nu. Jeg havde tænkt mig at skyde det flamingo i stykker. Men det må vi jo gemme til en anden gang så. Jeg kan godt fortælle jer, hvad der går galt. Hej Morten. Hej. Den ventil, der sidder herinde åbner, der hedder luften. Den er simpelthen frossen til. Det er det, der gør det. Den er virkelig oplevet kold. Den er virkelig kold. Ja. Det bevirkede.
Der er ikke så super meget at gøre. Jeg må se, om jeg kan få den repareret, inden jeg skal vise den til Moller, fordi ham skal jeg vise den til nu. Det her, det er en rullegun. Holy smoke. Så du får lige på briller. Hold da kæft, det er også en tung rabat. Der er smæk på, mand. Okay, jeg prøver at skyde solvand. Du har ramt mig. Den er i hvert fald i den stærke snav. Den larmer ikke så meget, som jeg troede. Nej vel? Nej. Og grunden til, at vi ikke lader den her sidde i, det er fordi, jeg har fundet ud af, at det måske er den, der gør, at vi ikke kan blive ved med at skyde. Den bliver simpelthen for kold. Prøv at se, hvordan de bare krakelerer, når man rammer den sten der. Der æder med. Wow! Der flår jeg lige sådan en. Der æder med smæk på den. Dans! der er også en dåse herinde. Den er fandme fin. Tak fordi jeg må se det. Eller røre det, eller prøve det. Og det var simpelthen det. Den her rullegun, den er fed. Det kan godt være, at den stopper op nogle gange, på grund af, at den bliver for kold, men den er fandme blæret. Og det var simpelthen alle de fede ting, jeg har samlet sammen i sidste halvårs tid. Og hvis du kunne tænke dig at se, at jeg gør det her igen, så husk at smid et like. Og hvis du ikke har gjort det for mig, så tryk abonner hernede, fordi vi nærmer os med kraftige skridt 200.000 følgere. Og når jeg rammer det, så kommer der en fed sub special. Tak fordi du har set med, og vi ses forhåbentlig igen på næste lørdag. Og indtil da, så peace! Jeg kører rundt her på parkeringspladsen, så I kan alle sammen komme og se min lille tissemand.